følt mig så alene, så lang tid med hende. Har druknet mit begær i blå kings og rødvin. Og i private night med Sade's by your side på repeat. Ja, kære gæster ude i fjernsynsstuerne i Danmark, og kære gæster her i teltet i Skive. Jeg vil gerne byde velkommen til årets skivemøde. Det er skivemøde nummer 4. Så vi står på ryggen, eller i hvert fald sådan på tre gode år, hvor vi er kommet godt fra start. Og kendskabet til skivemødes toner og normalt indhold, det har vagt genklang, ikke bare i skiveegnen, men uden for skiveegnen. Så derfor er det vigtigt, at det også bliver godt år i år, fordi der bliver flere og flere, der ser på os. Og rampelyset er så stærkt som aldrig nogensinde før. Det må være Lux 500 det der år. Altså, men jeg ser jo godt ud, så det skal nok gå. Fordi det er ikke bare os her på skiveegnen, der interesserer sig for skivemødet. Det er resten af Danmark i form af normale danskere, meningsdannere, politikere og stærke personer inden for både dansk kultur og medieverden og inden for erhvervslivet. Så der hviler et tungt å på os arrangører, og I må da gerne, kan ikke lige klappe lidt, sådan så vi sørger for at komme i liv? Ja. Tak. Jeg håber, vi skal gøre det mange gange i løbet af de næste par dage klap, fordi jeg håber virkelig på, og tror på, at der bliver mange gode grunde til at klappe af noget. Og jeg håber, at teltduen kommer til at blafre en gang imellem af latter og hygge. Men det er ikke hygge det hele. Det skal også kan finansieres, det her. Og der vil jeg i den henseende gerne rette en stor tak til Skive Kommune, fordi de har valgt at tro så meget på skivemødet, at de har sagt til os, der arrangerer det, det er blandt skivevejen, at de gerne donerer 1 million kroner til skivemødet hvert år i 3 år. Og det er så første gang, vi er på finansloven, men det er for første gang, vi får 1 million fra Skive Kommune til det her, ikke også? Og det er vi meget taknemmelige for, at det kan lade sig gøre. Så derfor regner de også med, at vi får noget for pengene, men det gør vi skatteborgere også, så det skal sgu nok gå. Også tak til Spar Vestfonden, fordi de igen i år har hjulpet os. Vi mangler lige lidt penge her for en 4 uger siden, så skrev vi til Spar Vestfonden, kan de hjælpe os? Det har de gjort. Tak for det. Og tak til mine medkollegaer og medarbejdere og foreningsmedlemmer, foreningskollegaer i Brændt Skivevejen, APS og Foreningen for Skivevejen, fordi vi samler faktisk godt ved 500.000 kroner sammen hvert år, så det er erhvervslivet spytter også godt til. Så med de der kroner i kassen, kan vi sove roligt om natten, så det gør vi med hensyn til økonomien. Jeg vil også på forhånd gerne sige tak til Lise Korsgaard, vores projektleder. Uden hende havde jeg nok fået hjerteinfarkt, ikke også, men det har jeg slet ikke fået i år, i modsætning til de andre år. Det er gået rigtig godt. Og mine kollegaer i bestyrelsen, Michael Madsen, en lastbilchauffør, og Kurt Nielsen, en bankmand, hvad de har fundet på, er egentlig utroligt, synes jeg. Men jeg har også en skum fornemmelse af, at de har fået lidt hjælp af Henrik Røde Jensen, som ikke har så meget i hovedet, men har rigtig meget i baglommen i hans lommebog. Der har han rigtig mange gode telefonnumre. Så når man sætter det sammen der, så må man sige, at så er det sammensat et godt program. Så tak til jer, hovedarrangører. Tak til Code of Care og Jobcenter Skive for jeres engagement i forbindelse med at lave et jobsfestival her sammen med Skivemødet, som må se ud til at være så stort i omfang af både deltagende virksomheder og jobsøgende, at det er lige før, at Brændt Skivevejen skal sige tak til at få lov til at være her sammen med jobfestivalen. Så det er vi lidt ydmyge over for, det siger vi tak til Jobcenter Skive og Kåler Kære for. Det var med i sjov. Ja.
Programmet for Skivemødet, det taler for sig selv, så det vil jeg ikke gå igennem. Men jeg tror og håber på, at det bliver godt. Det bliver interessant for Skiveegnen, og det bliver interessant for metropoler som Vordingborg, Vils, Viborg, Vestervig og hvad skal vi finde på mere med ved, Varde. Altså, og så bysamfund, de store bysamfund i Danmark, fordi det er noget, der interesserer os alle sammen. Det er tonen i Skivemødet Danmark i balance. Så lad os få et par gode dage med god snak og godt samvær. Så med sådan her god fornemmelse i maven, så vil jeg hermed gerne erklære Skivemødet for åbent. Ja. Tak for det. Og så vil jeg igen give ordet videre til Skive Kommunes borgmester, Per Christian Kjærgaard. Og jeg ved, at han med sin borgmestervinkel vil komme ind på de emner, der vil tage op på Skivemødet, og så også, hvad det her kan gøre for Skiveegnen og for resten af Danmark. Så værsgo, Per Christian. Vi giver ham lige en hånd. Ja. Jeg vil også rigtig gerne byde velkommen her til Skivemødet 2021. Det blev september. Det blev tid til at fejre den fjerde udgave af Skivemødet. Det glæder os rigtig meget, at de gode arrangører valgte at udskyde det store arrangement, så det var et håb om, at vi kunne løbe fra coronaen. Og det lykkes. Ligesom det også er lykkes at afholde Skivefestival i begyndelsen af måneden. Den begivenhed samlede rigtig mange mennesker her på Strandtangen. Vejrguderne var i den grad med os, og stemningen var helt i top. Vejrguderne er lidt mere i den lunefulde hjørne i dag. Lise Korsgaard sagde sådan i går til mig, det er jo dit ansvar, det med vejret. Ja, den kan du altså ikke skyde af på mig, Lise. Til gengæld, så gør du det bare fantastisk. Men det skal nok blive rigtig godt. I efteråret 2020 havde vi sammen med Branding Skive en evaluering af de første 3 år med Skivemødet. Gennem en flot indsats var det lykkedes for bestyrelsen og medlemmerne at få Skivemødet sat på Danmarkskortet. Vi blev hurtigt enige om, at Skivemødet skal fortsætte med de gode samtaler, debatterne, profilering af Skiveegnen og også i talesætter, hvor vilkårene i vores land ikke er i balance. Og der er desværre fortsat mange skævheder. Vi fik en god debat om rammerne for Skivemødet, og der er der netop lagt op til rigtig mange gode samtaler og debatter her de næste 2 dage på Strandtangen. Med god støtte fra Branding Skiveegns anpartsejere og Spar Vestfonden er det også lykkedes at skabe det økonomiske grundlag for afviklingen af mødet. Det vil jeg gerne sige jer en stor tak for, og jeg vil også gerne især rette til Branding Skiveegns medlemmer, der har det som målsætning, at de gerne vil gøre Skiveegn til et endnu bedre sted at bo og leve. Første dag står meget i den grønne omstillingsdagsorden. Med både gode eksempler, debatter om, hvordan vi kommer videre, og hvad der skal til, for at vi fortsat kan være i den grønne førertrøje og skabe fremtidens teknologier og dermed også nye grønne arbejdspladser. Her står vi stærkt på Skiveegnen. Faktisk så stærkt, at resten af verden kigger vores vej. Vi har skabt Green Lab Skive, hvor de nyskabende grønne virksomheder leverer fremtidens løsninger. Det er en god fortælling om en egen, hvor erhvervsliv, kommune og uddannelsesinstitutioner i fællesskab har banet vejen for nogle af de grønne tiltag, som kan være med til at vise løsninger på vores klimaudfordringer. Men det er ikke bare på Green Lab, der arbejdes med bæredygtighed og energioptimering. Rigtig mange af Skive Kommunes virksomheder tænker i dag i bæredygtighed, genanvendelse og optimering af energiforbruget ind i deres produktion. Og næsten dagligt bliver jeg præsenteret for nye spændende tiltag af vores lokale virksomheder. Der er sat en dagsorden, alle i dag kigger ind i, og som bliver stærkere og stærkere de kommende år. Fredagens program står meget i, hvordan vi skaber Danmark i bedre balance. Og her er vi langt fra færdige med at tale om vores opfattelse
er Danmark i balance. Flere emner kommer til debat. Hvordan får vi blandt flere uddannelser uden for de store byer? I dag er 82% af alle videregående og mellemlange uddannelser placeret i vores 4 største byer. Det er ikke så sært, at det er en vandring af unge til de store byer. Men også mediernes billede om fortællingen af livet i Danmark er en vigtig vinkel. Det er klart, at hvis Rådhuspladsen i København altid er udgangspunktet, ja, så bliver billedet af livet og mulighederne i Danmark også meget ensidigt fortalt med et kig ud på Rådhuspladsen. Der er også et andet Danmark med produktionsvirksomheder, grønne marker og danskere, der bor i landområderne. Men for os her på Skiveegnen er det vigtigste emne her og nu for at skabe et Danmark i bedre balance helt klart spørgsmål om manglende infrastruktur her til Skiveegnen. Og jeg håber, at det bliver taget op med indenrigsministeren og partilederne, når de i morgen er på scenen. For den infrastrukturplan, der blev indgået her før sommerferien, kan vi simpelthen ikke acceptere. At vi ikke inden 2031 skal have påbegyndt udvidelsen af vores vigtigste vej til motorvejsnettet Rute A34, er ikke at tage udfordringer om at skabe et Danmark i balance seriøst, så bliver det i vores optik tom snak. Her fra morgenen af var der en historie i medierne om, at Silkeborg har så stor en tilstrømning af nye indbyggere, at deres daginstitutioner simpelthen slet ikke kunne følge med. Hvorfor er der så stor en tilstrømning til Silkeborg? Ja, der blev skabt en motorvejsforbindelse mellem Silkeborg og Aarhus, så infrastruktur betyder rigtig meget. Og det er i den sammenhæng, kan vi også sige, at det er lidt paradoksalt, at i et lille land som Danmark, at nogle steder har man så store problemer med at skabe plads i daginstitutioner. Andre steder, der er der masser af ledige pladser, som for eksempel her på Skiveegn, og hvor i øvrigt forældrene har kåret dagtilbuddet i Skive til Danmarks bedste. Så det er lidt paradoksalt. Vi er i Produktionsdanmark, hvor der hver eneste dag skabes værdi til det danske samfund. Vi går foran med produktion og skabelsen af arbejdspladser. Vi har landets laveste ledighedsprocent på bare 1,7%. Gennemsnittet på landsplan ligger på 3,5, og der er kommuner, der har 7% ledighed. Samtidig har vi Danmarks tredje laveste andel af langtidsledige på dagpenge. En placering og en indsats, vi er meget stolte af. Det skyldes et tæt samarbejde mellem kommune, jobcenter og virksomheder, som også er en af vores stærkeste kendetegn. Vi har også mange virksomheder, der er klar til at give chancen til dem, der en eller anden årsag står uden for arbejdsmarkedet. Det betyder også, at mange virksomheder er klar til at tage et socialt ansvar. For i Skive Kommune har vi ligesom i en del andre kommuner for mange unge, der ikke er i job. For dem er at arbejde med få timer ofte det helt rigtige at kunne starte ud med. Det kan være det, der gør, at dem efterhånden får fodfæste på arbejdsmarkedet. Her i kommunen har en række virksomhedsledere i samarbejde med Jobcenter Skive etableret en taskforce, der hedder Code of Care Skive. Deres mission er netop at give alle unge en chance. Og Code of Care Skive har også i det seneste år gjort en stor indsats for netop at åbne jobmarkedet for de unge. Skive Mødet rummer også en festival, Skive Jobfestival. Den har sit eget telt, hvor 40 virksomheder står klar til at tage imod de mange jobsøgende, som vi forventer vil kigge forbi i løbet af dagen. Der kommer blandt andet en bus med unge, nyuddannede akademikere fra Aarhus og kigger nærmere på mulighederne her på egnen. Vi ved, at interessen for de jobsøgende har været stor. Både her fra kommunen, men også fra vores nabokommuner. Og de har noget at se frem til, når de tager et smut rundt til de forskellige stande, der kan byde på ikke mere end 250 ledige stillinger. Det var i øvrigt også topnyheden i Radio MidtVest her fra morgenen af. Det viser, at der er gode karrieremuligheder på Skiveegnen. Flere steder udvikles og udvides produktionen i øjeblikket. Antallet af arbejdspladser stiger, så også på den måde er vores virksomheder
med til at sætte et stærkt præg på vores egen, og de er med til at udvikle rammerne for, at endnu flere kan få et godt arbejdsliv her på egen. De 250 ledige stillinger, som virksomheden er klar til at få besat på dette års jobfestival, taler sit tydelige sprog. Det går faktisk ikke så ringe. Faktisk så godt, at det desværre også er udfordringer netop med at tiltrække den nødvendige kvalificerede arbejdskraft. Derfor er Skive Jobfestival i år udvidet med et uddannelsesfestival. Virksomhederne efterspørger faglært arbejdskraft og arbejdskraft med de rigtige kvalifikationer. Og vi håber mange vil kigge forbi uddannelsesteltet, for vi har brug for flere faglærte. Der er i øvrigt også skolemesterskabet i Skills for elektrikere og tømmerlærninger, arrangeret af Skive College og vores lokale DI Byg. Vi mærker en klar stigende interesse for Skiveegnen. Aldrig har vi oplevet så mange udefra, der er interesseret i at investere på Skiveegnen. Skivemødet er med til at vise mange af vores kvaliteter og hvad vi har at byde på. Derfor er Skivemødet vigtigt. For sammen står vi stærkere. Sammen sætter vi fokus på et Danmark, et arbejdsmarked og en egen i balance. Så vel i aften som i morgen aften er der mulighed efter debatterne for at hygge os sammen. Og det er vel en af vores allerstærkeste sider, at selvom vi i løbet af dagen har diskuteret og måske været uenige, så kan vi mødes til hyggelig samvær på tværs af meninger og holdninger efterfølgende. Det er vores demokrati og fællesskab, når det er aller smukkest. Og det skaber Skivemødet rammerne om. Må jeg ønske jer alle et rigtig godt Skivemøde. Ja. Tak for det. Ja. Ja, det var vores borgmester. Så skal jeg lige have papiret i orden her, fordi det betyder meget for mig, at jeg får den næste person introduceret korrekt. Ellers vil Henrik Røde skule til mig de næste to dage. Henrik, han har nemlig samlet en lille mand op med en stor sangstemme op i Nordjylland. Og det er noget kål, kan jeg sige, har jeg fået at vide. Så jeg læser egentlig op, hvad at jeg har fået bud på, skal jeg sige. Vi skal nu møde en farvestrålende singer-songwriter, der om nogen mestrer det danske sprog. Han synger om hverdagsagtige ting og om mennesker på en poetisk og ligefrem måde. Og han mester også det underfundige i sin historiefortælling. Ja, forventninger begynder jo at stige lidt, må jeg nok sige. Og han har til med også vundet priser for sin sangskrivning. Han har fået DR P4's pris, Bjørn Afzelius prisen. Bjørn Afzelius, det var jo ham, der sammen med Michael Wiehe var hovedkræftende bag Hula Bandula blandt i 70'erne. Det var dem, vi hørte i Hastog, og ja, så, ja, nogen hørte dem, ja. Vi går videre. Bjørn Afzelius-prisen, Sjaffi-prisen og Danish Music Award. Og så har han faktisk skrevet en sang til os i dag, til Skive og til Skivemødet. Og han er faktisk så dygtig, at han kan få Danmark i balance til at rime. Og i den sang, det er den sang, vi skal høre lige om lidt. Og når nu han synger den i dag, så skal I lægge mærke til, hvordan godt han synger den, for den skal vi også synge nogle gange her i løbet af næste par dage, i hvert fald enkelt eller to gange mere. Så mine damer og herrer, må jeg præsentere den nordjyske troubadour, Michael K. Ja. Velkommen til. Jamen, tak for de fine ord. Jeg har sådan glædet mig til at skulle præsentere den her sang for jer. Skive og Vendsyssel, der hvor jeg bor, de minder på mange måder en smule om hinanden. Men det har været meget sjovt. I forbindelse med, at jeg skulle skrive den her sang, har jeg ligesom været på research-tour i et par dage og har været rundt i alle små afkroge af Skive Kommune. Og det har været en stor fornøjelse. Jeg holder meget af Salling og er tit kommet derude og har besøgt mange gode venner, så det ligger mig lidt på sinde at skrive en... Jeg har taget mig sammen på en måde til at skulle skrive en signatursang om området.
For nogle år siden, der sad I sådan et nationalt udviklingsråd under et meget fint ministerium, hvor vi tog rundt i det, man kaldte udkantsdanmark dengang. Og der havde vi ligesom til opgave at lave den rødne banan om til en moden mango. Og det på en eller anden måde, så synes jeg, at det lykkes lidt. Altså, det er sådan, at og måske har coronanedlukningen også hjulpet os en lille smule, fordi det er som om, at det er ved at blive lidt ind og flytte ud, eller sådan. Altså, den her sang, den handler faktisk om sådan et ungt par, en aalborgenser og en aarhusianer, der flytter hertil, og så er det sådan en gammel indfødt, der sidder og kigger på, hvad de nu laver, og hvad det er for nogle mærkelige mennesker, den der. Det lyder sådan her, og jeg har kaldt den Skive og de 11 aber. Ja. Når ham og hans kæreste har børnefri weekend, så triller de en lille tur op til parkeringspladsen ved Fakta og Okaskolens røde mur. Jo, der er så meget at se, og de er næsten lige flyttet hertil. En aarhusianer og en aalborgenser med chili på pomfritterne. De sidder og glor på handlende mennesker og stalker skibonitterne. De var jo heldige med kreditterne. De har købt et hus uden sokke, og hun vil være en maxi-girl i Breum. Han er en, der bare vil gå og knokle, mens hun fiser rundt på sin puk. Giv dem lige et Danmark i balance, og giv de unge mennesker en chance. Så skives 11 æber ikke for kul. De sidder under broen ude ved Glyngøre og kigger ned på Salingsund. Der er så stille, så stille, man kan høre sin indre bør man gå til bunds. Og de kan lige cykle en tur. De stopper op og tager et view over Fur. Der er lang vej op fra Sælte og helt ned til centrum. Det er godt, at vi har Hancock med. Jeg er en gammel indfødt med stråhat og momentum, og bare de klare vintere. Jeg håber sådan, de hænger ved. De har købt et hus uden sokke, og hun vil være en maxi-girl i Breum. Han er ham, der bare vil gå og knokle, mens hun fiser rundt på sin puk. Giv dem lige Danmark i balance, og giv de unge mennesker en chance. Så skives 11 æber ikke for kuk. Giv os lige Danmark i balance, giv de unge mennesker en chance. Så skives 11 æber ikke for kug. Tak skal I have. Mange tak.
Det gik jo nogenlunde. Ja, det gik fint. Ja. Ja, tæt noget helt nyt, det er første gang, du blev spillet. Ja, ja, det er fantastisk. Det er, det er det bedste, vi har hørt nu. Ja. Værsgo, kom igen. Ja, så går vi, trækker vi sådan for alvor i arbejdstøjet her lige om lidt. Og jeg så får æren af, og det første debat, det første samtale starter her 9.15, og jeg så får æren af at introducere den første moderator, en af mange stærke personer, som vi har fået til Skive for at styre debatterne. Og den første af slagsen, det er Claus Knudsen Pedersen. Du er tv-redaktør og programværk ved TV Midt Vest. Vi kender ham rigtig godt. Både hans stemme og hans udseende, og du ser godt ud. Karsten, det skal du lige have. Du hedder Claus. Ja, det er sådan, det er. Og så er Claus jo også sådan, jeg ved ikke om... Jeg går ud fra, at du opgiver også til skattevæsenet, at du er moderator, altså at Guds nåde, så du styrer politiske debatter. Ja, eller også så sender TV Midtvest en regning, det kunne jeg forestille mig. Ja, okay, på en måde. Ja, men så det er, det er den funktion, vi skal se Claus i her lige om lidt. Så nu vil jeg gå ned, og så ønsker jeg dig rigtig godt held og lykke med, med dine debatter. Ja. Tak for tilliden, Poul. Ja, velkommen til Claus. Lige fortælle ud til forsamlingen, at det er jo også tv, vi laver, og vi går på her klokken 9.15, og det er